Så. Vi vil være klar. Ja. Hej og velkommen til vores, ja det må så være vores første video, ja. Hvor vi fortæller lidt om brandet LHS Fur og lidt om vores samarbejde med Lene fra The Powder Room. Så det er i virkeligheden LHS in the Powder Room. LHS Fur in the Powder Room. Ja, det kan vi godt godtage. Mm. Så jeg tænker lidt, egentlig, vi kan prøve at starte med, hvordan vi mødte hinanden, og hvad vi sådan kan huske fra vores første møde. Det er jo altså, i hvert fald et par år siden. Jeg er faktisk lige i tvivl om, hvor mange år siden det er. Jeg ved dårligt, ved, at det må være sådan noget plus 5 år siden. Jeg ikke. Det tror jeg også. Jeg tror også, det vil være 5 år siden. Det var jo i forbindelse med et photoshoot med mentor.dk, hvor vi skulle have lidt assistance og lidt hjælp fra dig med henblik på make-up. Ja, så jeg var ude som make-up-artist på det her photoshoot. Og Louise, du havde legnet shootet op i med stylesen og sådan noget. Præcis. Jo, jeg så lidt for marketingdelen der. Så rendte vi rundt på gader og stræder i København og fik taget en masse billeder. Og det var der, vi lærte hinanden at kende. Det er egentlig mest... Det er faktisk meget godt egentlig. Det synes jeg, det er en god del. Det, jeg mest kan huske for shootet egentlig, og det lyder måske som om, jeg ikke tager mit job særlig seriøst, men det var, at vi sad og spiste frokost på sådan en trappe i solskinnet. Jeg tror, det har været sådan starten af foråret. Vi havde i hvert fald alle sammen super meget op til over, at det endelig var solskinnet, så vi sad rimelig trætte på en kantsten eller sådan noget og spiste inde i indre by. Det var dejligt. Spiste frokost i solskinnet. Ja, ej, det var meget godt. Så det var egentlig vores første møde der. Så tror jeg, det gik lidt tid, før vi sådan... Ja, så følte jeg faktisk, der gik lang tid, før vi så hinanden igen, men så har vi selvfølgelig kontakten på de sociale medier. Så dukkede jeg op til jeres event der i august. Ja. Det var altså et powder room event. Det var, jeg ved ikke, om det var et samarbejde med nogen, eller det var jeres... Jeg faktisk ikke huske, hvilken et af eventsene det var, men vi holder forholdsvis ofte events. Så den sommer, tror jeg, vi havde holdt 2-3 forskellige events. Ja. Og der var du i hvert fald med til det ene. Jeg kunne huske, da du kom ind ad døren, så tænkte jeg sådan, jeg kender hende, men der gik lige et øjeblik, før jeg kunne se. Og der var også virkelig mange mennesker, der var mange. Og så gik der lige dig, ej Louise, photoshoot, sandwich på en kærsten. Ja, jeg havde jo godt tænkt lidt ind med The Powder Room og LHS, for det var jo lige i starten. Ja, det var lige i starten, hvor jeg skulle have brandet ud og få det eksekveret. Og jeg tænkte bare, jamen altså, kunne det være et bedre sted end The Powder Room at have sine ting og lave eventuelt noget samarbejde og nogle events. Og så, ja, ud fra det der event, du holdt, der var det sådan lidt, okay, det her det er godt gået. Det er rimelig... Jamen, jeg kan også huske, at så efter du havde været til eventet, så gik der nemlig ikke så lang tid, før du så skrev til mig og sagde, at du havde gang i det her projekt, og så var jeg bare sådan, okay, det lyder spændende. Ja, det er jo ikke lidt pils, og sådan det jo. Og så faktisk ret hurtigt derefter, så allerede der var vi sådan, ej, men når du har fået det op at køre, så vi holder et event, så skal du helt sikkert komme og være en del af det. Ja. Og så gik der, jeg kan ikke huske, hvor lang tid det gik. Ja, det gik i hvert fald nogle måneder. Jeg skulle lige sådan have tingene etableret, og på de rigtige styles lavet og alt sådan noget. Så der havde vi bare sådan lidt sporadisk kontakt, og så er det, da du havde ligesom dine styles, så begyndte vi at snakke mere og mere sammen. Og så holdt vi vores event. Ja, ej, det var super godt. Det allerførste event. Det var sådan, jeg var lidt nervøs. Det var sådan, det var det godt stående det første gang. Ja, men det gik jo godt. Der kom kunder til butikken og det hele. De var rigtig glade for det, så det var en rigtig god dag. Ja, der havde vi jo i hvert fald... Vi filmede noget der, men altså... Ja, der skulle vi have filmet lidt mere. Der havde vi jo den her, det var jo en af de helt nye. Jeg ved ikke, om I kan se den her, men vi skal nok... Og det er simpelthen, den er bare indbegrebet af en powder room. Ja, det er virkelig powder room pink. Ja, det er altså så... Og det er også det, vi sådan skal tale lidt om i dag. Det er blandt andet de styles, vi har hernede i butikken, eller ikke i butikken, i salonen. Og så også hvilke kommende styles, der eventuelt også kunne matche lidt mere med powder rooms identitet. Sorry. Nu er der en bog, der bor. Men den lyserøde farve, den er i hvert fald bare indbegrebet af en powder room style. Ej, det vil jeg også mene. Så det var også den, der var sådan en rimelig god efterspørgsel. Der var der for mange, der skulle over og prøve den. Og så er det jo den, der var måske lidt mere i min egne personlige farvetoner. Den her beige. Jeg elsker jo beige i stort set alle ting. Så, og det matcher jo lidt den klassiske, vi har her. Vores Teddy Furry kan også lige vise det lige senere, hvor vi lige kan prøve. Men altså Daisy-frakken der, jeg elsker snittet i den. Jeg har sådan op i mit hoved, der hedder det min prinsessefrakke, fordi snittet i den bare er så fin. Ja. Og synes jeg, den er ret flatterende facon, den har. Jeg synes, den ser super eksklusiv ud. Jeg elsker det her med, at du lige kan flippe ærmet op og lige have den slået lidt op. Og jeg synes, den er super elegant, hvad enten du har den åbenstående eller den bundet ind. Så jeg har det lidt sådan, I need one in every color. Pink, fordi...
det er min sjæl. Ja, Malenes mor har jo købt den. Ja, min mor har købt den. Altså, det er så, hun har købt den i pink, så vi kan være twins. Ja. Og derudover så har min tante også lagt en bestilling på en, så vi kan bare rende rundt hele flokken. Det lyder ikke. Matchy, matchy. Ej, men det er simpelthen det er en rigtig flot snit, og det er utrolig også flotte syninger, den har lavet. Og ja, pelsen, den er jo simpelthen så dejlig blød. Så det er en jakke, man kan bruge mere eller mindre i alle sæsoner, vil jeg sige. Altså, det... Ja, også fordi, at så tyk er frakken jo ikke i sig selv, så det er jo meget med, hvad man har indenunder. Om du bare lige smider den over en kjole og bare lige har den på skuldrene, eller så kan du lægge op og svindre på og sådan noget. Præcis. Ej, men jeg synes, snittet i den er så skønt, og der er mange, som måske er lidt bange for at gå med farvede frakker. Men der har jeg det jo helt modsat. Jeg tror, min første farvede frakke, det var en koralfarvet en, og nu er jeg oppe på min tredje lyserøde frakke. Jeg har, og ellers er det sådan noget stærk rød, stærk blå, lyseblå. Og til at starte med kan man måske godt være lidt tilbageholdende med at vælge de her farver, men det er bare det, jeg er mest glad for det er det at have nemlig, på. Det er det. Ja, og det er dem, jeg får klart flest komplimenter på. Så jeg er bare sådan, I will say though, den beige. Ja. Oh, det er altså en af dine farver. Det er altså virkelig vildt med, men altså sådan, de der cremefarvede, det er jo så fordi, så kan jeg godt lide at gå med altså, cremefarvede fra top til to. Ja. Altså. Jamen, du er virkelig match med din outfit og dit look. Men, jeg har det bedst, hvis alt var i den samme farve. Ja. Jamen, jeg har da sådan, normalt med jakker og sådan noget, har det altid været meget sort, gråt, beige og sådan noget. Men jeg havde den her på den anden dag, og det var sådan lidt, man følte sig som en queen. Altså sådan, når man kom gunne, og altså, det er ikke fordi, den er sådan for meget, men den er også elegant, og så er det selvfølgelig farver. Ej, undskyld. Nu er det en bog igen. Så ja, det var jo lidt om Daisy-jakkerne, som er vores nye forårsjakke. Og nu kan du faktisk få dem i vores salon også. Det er derfor, vi holdt vores event sammen, for ligesom at præsentere, at nu var dit brand kommet ned til os. Ja. Så nu kan du faktisk få dem. Alle de styles, du ser her. Louise har selvfølgelig flere modeller, men vi har ligesom valgt en del af kollektionen, som virkelig passer til Powder Room. Ja. Og til hele vores vibe hernede. Så det er også noget, det betyder for mig, at, ja, at samarbejdet det bliver sådan i ét, kan man sige, at I også er med til at vælge, hvilke styles, der passer jeres stil, eller hvilke styles, der som sagt også vil passe til jeres kunder og har lidt jeres vibe. Ja, at det går ind i den rigtige stemning. Og en anden ting, som du har lavet, der virkelig går lige ind i viben hernede. Just a second. Du får lov at holde den her. Det her er min egne. Altså, oh my god, det er måske den mest perfekte accessory, der nogensinde er lavet. Og jeg skal lige sige, at de her handsker, de er altså virkelig blevet sold out, og vi har måttet bestille flere hjemme, og jeg ved i hvert fald, der er mange hernede. Udover at vi alle sammen hernede har dem selv, fordi de er bare Powder Room Perfection, så har vi altså også flere kunder, som bare har været ved at dø over dem. De er simpelthen så skønne. Altså, man føler sig så glam. De er så dejlige her på, og de er mere eller mindre one size i størrelsen, men altså de giver sig lidt, din hånd er lidt mindre end min, ikke? Og min er sådan en medium størrelse hånd. Til gengæld har jeg lange negle. Et lange negle skal jeg også være så fedt. Så kan jeg fylde dem ud af Ej, men jeg synes, de er så dejlige. Og det er i hvert fald nogle handsker, som der kommer igen til efteråret til næste vinter i andre farver, så det bliver spændende at se. Der kommer faktisk til at have noget særligt for Powder Room kanoner, som Louise og jeg vil jo sammen. Louise, hun laver jo en bred kollektion, men så laver vi nogle styles specifikt hertil. Det gør og dem glæder jeg mig så meget til. I kan nok godt gætte sådan nogenlunde, hvor farve skal være. Og det er i hvert fald sådan, den her jakke, som er den... Jamen, det er din klassiker, det er min klassiker. Og det er, og jeg kan godt forstå det, fordi den er simpelthen så ekstremt dejlig at have på. Jeg elsker den her farve i beige, den kommer også i sort og i dusty green. Og så tænker vi jo lidt, om der skal være noget The Powder Room-effekt over den. Det er der nogen, der stemmer rigtig meget for. Men i vores næste video, jeg skal nok også uploade noget på Instagram, der vil vise, hvilke farver vi muligvis tænker at få lavet her til den næste sæson af V19. Så det bliver jo meget spændende. Ja, vi kunne godt lave på Instagram, at de kunne stemme, hvad de synes. Altså, vi har også selvfølgelig vores egne meninger, men vi vil meget gerne have input både til din kollektion generelt, men der er flere nuancer, som vi overvejer i Powder Room Styles'ene også.
det er jo det, der er med The Powder Room. Det er jo i virkeligheden, at jeg gerne vil lave de samme ting, som jeg gjorde, da jeg var en lille pige. Og så er det jo med at finde ud af at finde nogle fantastiske mennesker, som man faktisk kan få udlevet de her fantasier. Ja. Voilà, der kommer Louise ind i billedet. Og nogle fantastiske pelse, som man kan lege fint af hver dag. Ja. Ej, men jeg vil bare sige, at jeg er så glad for det her samarbejde, fordi det er sådan, du er den dygtigste, både til at eksekvere events, til at have ting ind. Altså, du er jo sådan en PR lady allerede, ikke? Altså, du har bare så mange ting kørende. Det er sejt, du kan have overblik over det hele. Og jeg er i hvert fald også virkelig, virkelig glad for vores samarbejde. Ja. Den er bare... Det går rigtig godt indtil videre, så vi fortsætter bare. Ja, vi bliver... Treat yourself. Ej, virkelig. Ja.